Jeg kunne da din situationsrapport. Nu sidder vi hernede på en bar. Klokken er cirka 20 minutter i 1. Michael Pedersen, alias Tuborg. Klokken 2. Tuborg han er gået under første gang. Bare for ikke drikke sådan en lille drink der. Han er betræb i øjnene. Ja. Så skiller det. Og Ken han er skidt i en pose. Så... Og jeg er skidt grønt. Ken har lavet buha i en pose. Og det sagde bare... Altså bare... Damer! Kom her! Jeg kan godt anmelde klokken, den er cirka 2. Ken han bruger ikke toilet, han bruger poser. Og jeg skal snart aflevere et grønt creme i min pose, fordi jeg er hulk. Det er Rune Gosvig, verdens ældste mand. Ja. Og han har ikke det, mands far. han har ikke det, der ligner jern. Det er hvorfor. Det er hvorfor. Det er vores far. Det er Gravmandens far. Det er Prøv lige at sige hej til kameraet. Gravmanden. Sig hej til kameraet. Til politistomme. Lad hasten være. Lad hasten være. Det er ekspandmand.